Men nu skal vi... jeg vil spille et lille klip for dig. Ja. Og så tror jeg, vi rammer noget, som vi begge to synes er lidt vigtigt i hvert fald. Det ser jeg frem til. Regeringens genopretningsplan mangler både holdbarhed og troværdighed. Sådan lyder dommen fra de økonomiske vismænd i dag. Hvis der skal rettes op på dansk økonomi, er der ifølge vismændene akut behov for en efterlønsreform, så aldersgrænsen hæves til 64 år, en ophævelse af regeringens skattestop, og endelig skal det offentlige forbrug ifølge vismændene endnu længere ned. Og må jeg foretage et nedslag her og gøre det ved efterlønnen? For det er en stor mundfuld det her. Ja. Meget. Enig. Godt. Efterlønnen. Jeg synes jo sådan set bare, at vi skal have en form for efterlønsreform. Kan vi ikke, er det mig, eller... Altså prøv at høre. Jeg ved ikke noget om det. Men jeg har sådan en idé om, at hvis vi ligesom sløjfer efterlønnen, og selvfølgelig erstatter den af noget, der virker, der giver lidt mere mening, end at alle lige pludselig skal være på efterløn, og så kan vi komme et langt stykke af vejen. Og hvor er jeg glad for, at de økonomiske vismænd bakker mig op med deres rapport. Ja, det skal du også være. Jamen, jeg håber, at alle er i stand til at erkende, og det er måske lige et velambitiøst, men i hvert fald det markante flertal og alle ting, som mennesker er i stand til at forstå, at der er ikke en helt stor sammenhæng imellem, hvad vi har udgifter, og hvad der vi har indtægter. Og det er sådan set de fleste politiske partier, uanset om de er røde eller blå, også i stand til at sande. Så kommer der så til at skabe en sammenhæng imellem udgifter og indtægter, og det kræver så nogle forandringer. Og jeg har to, når man snakker økonomisk politik, så har jeg to parametre eller to koordinater. Det ene det er, at jeg lytter utrolig meget til eksperter, af den simple årsag. Jeg er ikke selv en ekspert. De er eksperter. Så, og det at have respekt for bedre viden, i stedet for at se det som et negativt tillægsord, det er jo meget underholdende i Danmark, er noget af det værste, man overhovedet kan blive anklaget for som dansker. Det er jo anklagen omkring, du er også så forbandet bedre viden at høre på. Fundamentalt set, så er det jo sådan, at hvis man blev angrebet med den kritik, så skulle man straks svare, tusind tak for komplimentet, på hold din kæft og sæt dig ned. Du bliver helt sikkert klogere. For der er noget viden, der er bedre end anden. Og de økonomiske vismænd repræsenterer en viden, der er værd at lytte til og navigere efter. Det andet, det er så, at når man snakker økonomisk politik, så bliver der nødt til at være en form for generationsligeværd. At man tager et hensyn til, at der er nogen, der har hovedparten af livet foran sig, såvel som der er nogen, der har hovedparten af livet bag ved sig. Og det er jeg bange for, når det er sådan, at vi snakker økonomisk politik, og herunder også vores angst for at lave en efterlønsreform. Det er det faktisk et udtryk for, det jeg kalder, at vi bevæger os fra et demokrati, altså et folkestyre, til et genokrati, et generationsstyre. Hvor det er sådan, at dem, der er flest af i en aldersgruppe til hver en tid, udelukkende træffer beslutninger, der er optimerende for deres livsfase, der hvor de nogle gange er i livet. Og det er jo selvsagt, at hvis det er, at vi ikke foretager nogle forholdsmæssigt, det er alle jo enige om, så er spørgsmålet om, hvornår man gør det, nogle dramatiske reformer på udvalgte områder af velfærdsstaten, så hænger det bare ikke sammen. Det, der så er interessant for os, jeg er 34, der i hvert fald i forhold til middellevealderen stadigvæk har hovedparten af livet foran os, det er, at vi kommer til at betale en regning. Punktum. Jeg er med nu. Og så kommer vi tilbage til det her med politikere og eksperter. Der er skabt over de sidste lille årti en kultur, der lyder på, at politikere efter for godt befindende bare afviser eksperter. Der kunne vi det var jo Anders Fogh, der ville af med ekspertvældet. Han var jo bange for dem. Enig. Og der siger jeg så lad os genetablere eksperten som en figur, vi hylder, som vi respekterer, og hvor vi virkelig koncentrerer os om at lytte, når det er sådan, han eller hun taler, frem for alt det meneri, der cirkulerer. Altså, hvor alle har en mening. Jeg er snart sagt ligeglad med folks meninger. Jeg vil gerne have, at der er nogen, der ved noget om det. Vi har udfordringer, der udtaler sig. Så dem, der ved mest, skal tale mest. Dem, der ved mindst, skal tie stille og lytte efter og blive klogere. Så kan vi forhåbentlig træffe nogle oplyste beslutninger. Så min opfordring til politikerne, det er uanset om de er den ene eller anden farve, det er at gøre os borgere den tjeneste at lytte til dem, der ved bedst. Politikere er jo igen generalister, der skal forholde sig til et væld af temaer. De er afhængige af eksperter, både i embedssystemet, såvel som ude i civilsamfundet. Altså, og vi ved godt, de ikke er renaissancemennesker. Vi ved da godt, at de ikke er reinkarnationer af Einstein. De har behov for at lytte til mennesker, der er eksperter inden for deres felter. Men hvad så med de mennesker, som sidder nu? De her genokrater? Ja.
Kan vi ikke, fordi det kan jo godt tage lidt tid at få overbevist politikere om, at det er det, der skal, at de skal lytte til nogle eksperter. Ja. Det kan jo godt være en langsommelig proces. Kan vi gøre et eller andet for at speede det her op? Hvis vi så siger, det er et tankeeksperiment nu. Vi tager efterlønnen. Ja. Og selvfølgelig skal man, altså jeg vil lige vil sige, jeg kan huske, det kan jeg ikke, men jeg har læst mig frem til, at i 79, da efterlønnen ligesom kom i stand, der regnede man med, at 20.000 ville gå på efterløn. Ja. Det tal har vi vist for længst passeret. Ja. Men der er sikkert nogle mennesker, som er nedslidt af det ene eller andet, og de skal selvfølgelig hjælpes. Men så er der så også der er nok en gruppe af de mennesker, vi ser en gang imellem i tv, som stopper, når de er 60, fordi de ikke synes, de har haft tid til deres bistader ude i haven. Hvad gør vi med dem? Fordi de vil jo ikke opgive efterlønnen. Nej, men her tror jeg så... Dem skal vi jo lokke på en eller anden måde med et eller andet. Ja. Hvis vi tager deres efterløn, det er det sure, men vi må jo give dem et eller andet, der er det søde. Men her handler det ikke om at tage noget materielt fra nogen. Her handler det rent faktisk om, at man begynder at etablere en alliance omkring fornuft. Et eksempel. Hvis man nu forestiller sig alle dem, der er 20... eller i aldersgruppen 18-25, som har forældre, onkler, moster eller tanter, der overvejer at gå på efterløn, og de er så i slutningen af 50'erne. Hvad nu, hvis det var sådan, at de nu rækkede ud til dem, og jeg mener oprigtigt talt, individuelt, satte sig ned og sagde til dem, er du bekendt med, at sandsynligheden for, at jeg kan gå på efterløn, når jeg når din alder, den er negativ, det kommer aldrig nogensinde til at ske. Det, der til gengæld med allerstørste sikkerhed kommer til at ske, det er, at det ikke nok med, at jeg ikke kommer til at have adgang til efterløn. Jeg kommer også til at betale for den ufinansierede efterløn, vi har for nuværende. Hvor man rent faktisk gør det personligt, man gør det intimt, og man taler om politik imellem mennesker. Det tror jeg på, vil gøre det en lille smule mindre abstrakt. Vi taler altid om det som noget utroligt uhåndgribeligt. Men sandheden er jo sådan set, at det her det er et spørgsmål om, at der er to generationer, der skal være loyale over for hinanden. Og man kan man også sige, at der er jo ikke ret mange unge mennesker mellem 18 og 25 år, der er ude og demonstrere for bedre trivsel på landets plejehjem. Så grundmoralen er jo, at vi rent faktisk har lukket os omkring. Altså, hvis du er familie, så er det børnechecken. Hvis du er studerende, så er det SU'en. Hvis det er sådan, at du er pensionist, så er det ældrechecken. Og så videre, så videre, så videre, så videre, så videre. Men det, at vi rent faktisk tænker på hinanden, før vi beslutter os for, hvorvidt det er retfærdigt, at man selv skal have noget, vil være en forholdsmæssig fornuftig konstruktion for os alle sammen. Men jeg tror, det starter med, at vi hen over kakkelbordet, sommerbordet, tager den samtale med hinanden. Jeg ringer til min mor. Jamen, med det samme. Det. Jamen, hun er på vej på efterløn. Men det er sgu ikke meget galt. Nå, men det skal...